fanden, Asger? Hvad er det? Det er en del af Neffis tæskehold. Nej, jeg står her bare og kigger. Ej, for helvede, det bliver lukket ordentligt. Vi har været så godt foran i tid de sidste par dage med det her optagelse her, at vi muligvis faktisk allerede kan være færdige i dag. Men så er der selvfølgelig nedpakning og sådan noget, så vi kommer ikke hjem i dag. Men nu er vi heldige at komme hjem morgen tidlig i stedet for morgen aften. Men ja, nu vil vi se, hvad det bliver til. Fuck, jeg er træt. Jeg er i hvert fald træt. Det er hårdt. Det er hårde dage. Og bare fordi det har både været skinhamrende sol, og det har været blæst og regn, og vi har været ude på vand, og vi har været overalt, mand, altså. Men det blev forhåbentlig godt at se i til sidst. Nu skal vi i hvert fald op og have noget morgenmad. Fuck, jeg smadret. Vi skal spise. Vi skal have mamme. Tror de har tjekket salsa derinde? Ja. Nu er jeg faktisk lidt misundelig. Jeg vil gerne bo der. Så sover man sådan ovenpå. Men alt i alt, så er der morgenmad nu. Så vi spiser udenfor? Ja. Jeg har ikke siddet indenfor. Ej, det må jeg lige hente maden. Nå har vi været optaget første scene, og nu skal vi ned i langhuset og optage næste scene for i dag. Så er der sag med vikingfilmen. Nu er vi færdige med at filme herinde. Nu skal vi have frokost. Slap af. Ja, det er hårdt. Hvad er det, vi skal nu? Nu skal vi jo i på målen. Vi skal på målen og filme. Vi skal jo filme det store skive derovre. Så skal vi filme... Fuck, jeg har mit hår. Vi skal ud på målen, og så skal vi filme med bøj og sejle. Eller den sejler ikke, fordi det er meget lille... Meget lille mål. Nu har vi filmet her ved målen med det kæmpe på skive, der er deromme bagved. Nu skal jeg lige på toilet. Og så skal jeg have noget strøm på min mobil, og så skal vi filme videre. Så har jeg fået tisset af og fået købt en lille peppy. Og det er bare om at arbejde via varmen. Så er vi færdige her nu for i dag, den sidste scene vi lige lavede det op. Og så nu skal jeg lige ind og redigere videoen, der skal op i dag. Den er ikke blevet klippet, den skulle op for en halv time siden siden. Så den skal lige få redigitsen. Og så skal jeg spidsen, aftensmatsen. Og det bliver ditsen, så nu skal vi bare indsen. Vi har stadig en scene, der skal færdig i morgen, og den lige sådan troede, vi skulle blive færdig med. Eller hvis vi nåede at filme den nu her, så var vi færdige for nu. Men det er tungt her. Det kunne vi ikke. Det var noget med nogle skuespillere og sådan noget, der ikke kunne komme. Så det blev i morgen, som det var planlagt til. Og så kommer vi tidligt hjem. Tror jeg. I hvert fald planen. Nu vil vi se, om det hele går galt. Det ved man jo aldrig. Men nu vil jeg ind og få at læse det lort her i. Hvad fanden er nu det her, mand? Hvad fanden? Tak skal du have. Hvorfor jeg ikke fået at vide, der er bare... Nu stopper du kraftigt med det der. I ikke hører på det mere. Jeg skulle da ikke høre det bag. Og så har vi fået aftensmad. Jeg har mad i hele ro. Nu skal jeg fandme ind og slå mave. Nu skal jeg ind og slå mave, inden jeg brækker det hele op.
skal vi på McDonald's egentlig. Du skylder mig en chili salsa. I kan tage på Burger King. Det er den, vi har sovet alle dagene. Ah, det er lidt mindre, det vi har sovet i. Og lige gå ned til den her, som så er bundet fast til hans. Men jeg holder den også samtidig med fingrene. Kan den godt slå et menneske ihjel? Altså det, vi laver nu lige nu, det er manding. Det er, når man har sådan en her fugl her. Så burde det ikke gøre. Jeg har lige lagt mig her i containeren, som man kalder det. Jeg er fucking træt. Jeg har fået lidt at drikke lidt øl og sådan noget. Vi skal op i morgen og filme den sidste scene, og så skal vi egentlig hjemad. Det ved jeg, fordi for de her dage her, det var nogle lidt hektiske dage. Fordi vi skulle... Altså, der har været masser af filme. Jeg skulle arbejde og sådan noget. Og så det, der har været hektisk, det var egentlig at skulle få det redigeret til tiden og sådan noget. Når man var rimelig smadret om aftenen og sådan noget. Ikke havde så meget energi til det. Men ja... Ja, nogle af jer, der havde sådan spurgt mig sådan... At der var en, der havde spurgt sådan, hvordan det der med, at når jeg sagde, at jeg skal lige redigere... Men så redigerede jeg sådan småt hen ad dagen, og så lagde det op. Det der, jeg ved det der, for eksempel her, nogle dage her, der har jeg redigeret lidt. Så hvis jeg skulle filme, så har jeg redigeret det sidste, og så har jeg lagt videoen op. Det der, når jeg siger det på den måde, så er det fordi, så er det... Den video, jeg ser nu her, er filmet i går for jer. Hvis I ser den på dagen, den er lagt op. Så i dag, der har jeg lagt en anden vlog op, som er filmet i forgårs. Som er sådan, I ser for mig. Fuck, det har jeg ikke sagt for til. Jeg håber, I forstår det, altså. Det så spatter det heller ikke. Så jeg kan umuligt lægge den her video op nu, når det er om aftenen nu her. Så kan det jo ikke være lagt op på den dag, som den her video kommer ud, vel? Så det er filmet dagen inden i går. Jeg håber, I forstår. Så derfor, når jeg siger sådan, jeg skal lige redigere, så er det fordi, at jeg faktisk redigerer samme dag, som den video skal op. Hvis I forstår. Nogle dage, der redigerer jeg om aftenen, men det er ikke så tit, fordi jeg er tit rigtig træt om aftenen. Og så nogle gange ender det med, at jeg har lidt travlt, og så skal den nå at komme op til tiden, og så kommer den ikke op til tiden, og så er jeg sindssygt travlt og stresser mig selv, og så bliver det sådan en halvt færdig video, jeg lægger op. Og det er jeg pisse sur over. Det har det været meget den her uge her, på grund af, at jeg har haft så travlt med, at så kunne jeg først ligge ud og sent om aftenen og sådan noget, fordi jeg skulle filme og sådan noget, så ja... Altså, det har været sådan lidt hektisk på en måde. Fordi jeg har haft så meget andet at lave. Og skulle arbejde og sådan noget. Men jeg håber, I har nyt at se med de her dage her. Nu, hvor det har været fra, hvor vi har lavet lyde og arbejdet og sådan noget på det her. Det har fandme været en uvilde dag. Det er min sjældent over. Og i morgen skal vi lige filme den sidste scene der. Og så skal vi egentlig bare hjemad til Odense igen. Så skal vi tilbage til dagligdagen, som er ikke lavet en skid. Men jeg håber, I nødt til med på den her vlog her. Og så ses vi i morgen. Jeg vil lige se noget YouTube, og så vil jeg nok hoppe i seng. Fuck, man. Husk at like, abonnere og trykke like, og subscribe og stemme på mig til Guldtuben og alt det der pjat der. Vi ses i morgen. Hej, ja.